Jeg er jo målermanden Heine Heinesen. Jeg er ikke med i årets forestilling, men jeg er jo til VM i fodbold, og jeg står på mål for, at det hele går rigtigt til. Så tager de videre til Middelfart. Middelfart, som jeg jo har minder i fra krigens tid. Min far boede jo i Middelfart en årgang. Det er en anden historie. Den må I få næste år, hvor jeg er med igen, hvor jeg skal lave nogle fantastiske jubilæumsmålinger. Jubimål, som jeg kalder dem, for kort det, for at gøre det smartere, for at de unge også skal følge med i, hvad der sker her i Cirkus Nemo.